Jeg synes, at Danmarks Radio har et problem, men jeg har løsningen. Tænk på og hør, hvad det er. Dem, der har Danmarks Radio, altså det er jo egentlig vores radio, men den tager vi lige lidt senere. Men de har altså misforstået nogle ord, der hedder populært og bedst. Det er ellers ikke så svært. Men okay, det er to forskellige ord, så vi tager det lige. Populær betyder ikke bedst, og bedst betyder ikke populært. Så er det overstået, og så er tigeren forhåbentlig faldet. Nå, åbenbart ikke for Danmarks Radio, hvis ledelse ikke burde kløjes i grammatikken. Listen over spændende ting, som ikke lige er mainstream, og som ikke får spilletid i Danmarks Radio, er for uroligende lang. Sådan her, lang. Til gengæld er listen over ting, der kører på repeat i kanalen, for urolende kort. Og når Danmarks Radio endelig har fået øje på en populær kunstner, og måske endda selv har produceret et program med vedkommende, så er det jo som om hver eneste afkrog i det her lille land absolut skal høre denne her kunstner. Og så søsætter man et helt uoverskueligt stort antal genudsendelser af vedkommende kunstner, som alle i øvrigt kender i forvejen. Ja, ja, ja. Nå, siger jeg så bare, så er det altså også ordet alsidighed, som Danmarks Radio heller ikke har forstået. Må jeg ikke foreslå Danmarks Radio, at de hyrer en ekstern konsulent, der ved noget om sprog og ord? For eksempel Susanne Stavn. Hun får til opgave at holde kurser i betydningen af følgende ord. Vores, deres, populær, bedst og alsidighed. Ja, ja. Det er fem ord, ikke? Der er fem ord, der er noget at holde styr på. Alle DR-medarbejdere skal møde Stavn mindst én gang. Men det er primært bestyrelsen og ledelsen, der ikke forstår de her svære ord. Og derfor så skal Stavns kursus gentages for bestyrelsen og ledelsen, indtil hun er helt sikker på, at tigeren er faldet. Over and out. Goodbye, Ruth.